På en eller anden måde, så tænker jeg, at det er noget, jeg aldrig holdt op med at tænke på. Jamen, kunne han være blevet hjemme? Kunne jeg have klaret det? Er det nu det rigtige, eller var det nu det rigtige? Det er rigtig, rigtig svær situation at stå i, der hvor man må sige, eller jeg måtte sige farvel til at bo sammen. Så det der med egentlig gerne hele tiden at være den der container eller kunne rumme alt det, der ikke kan lade sig gøre som før, ikke? At have det der overskud til at klare alting, det kunne jeg bare ikke. Sten kommer på aflastning i august 13. Der var jeg totalt kørt ned på det tidspunkt. Jeg var blevet sygemeldt fra mit arbejde i juli måned, fordi jeg var så stresset, og jeg var fuldstændig afmægtig. Altså jeg magtede bare ingenting mere. Og Sten var blevet, en sygdom havde udviklet sig mere. Selvom han kom på dagcenter, på det tidspunkt var han 4 gange om ugen, så var jeg så træt og udkørt. Og jeg kunne ikke engang sige til ham faktisk, at jeg var blevet sygemeldt, fordi jeg vidste, at han ville blive så vred. Altså det blev mere og mere klart, at han ikke evnede at forstå, at han var ved at udvikle en demenssygdom. Altså vi kunne ikke tale om det, og det var faktisk rigtig fortvivlende. Altså jeg følte en enorm ensomhed i virkeligheden, ikke? Over at alt det, vi havde haft sammen, altså det vi kunne tale om, det kunne vi ikke. Vi kunne ikke følges ad. Jeg vidste, at jeg skulle videre med mit liv, ikke? Og jeg ville videre med mit liv, at jeg ville ikke, det stoppede ikke her for mig, og det tror jeg har været vigtigt for mig, altså at også have den der i mit sind, ikke? At livet er der, uanset hvad.